ti, det skete i de dage, mens vi alle sad i mørket og frøs. At vi gav befaling til Faustix om at sætte det sidste strøm til sit keyboard og tænde et lys. I år bliver vi nødt til at spare på alt. På alt. På alt. På alt. På gløk, på kajsel og på salt. På salt. På salt. På salt. Fiskestegen fra bål. Fra bål. Fra bål. Fra bål. Hvor gemte jeg mit trankier til rødkål? Rødkål. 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 Får vi helt i knæ? Hvem har råd til et juletræ? Sluk for varmen. Og sluk for det høje virale. Yeah! Ej, nu er det simpelthen for dumt. Tænd igen. Det gælder julen jo. 1, 2, 3, 4. Julen.